Er Danmarks klimapolitik ambitiøs nok? Hvorfor har vi ikke alle lige muligheder? Og er det virkelig urealistisk at have en ungdom, der trives? I Alternativets Unge drømmer vi om et nyt samfund. Et samfund, hvor der er plads til alle. Vi ser klimakrisen som den største udfordring, vores generation står overfor. Derfor ønsker vi et samfund, hvor det skal være dyrere at udlede CO2. Danmark skal ikke bare være det bedste land i verden, vi skal være det bedste land for verden. Vi drømmer om et samfund, hvor alle har lige muligheder, uanset køn, etnicitet og seksualitet. Et samfund, hvor alle har frihed til at udtrykke sig, og hvor man er velkommen, uanset om man er født i Køge eller Kairo. Derfor ønsker vi at skabe en mere humanistisk integrationspolitik og et samfund med større solidaritet. Vi drømmer om et samfund, som tager sig af de svageste, og hvor alle har lige ret til kulturen gennem fritidspas og kulturklipkort. Vi drømmer også om et samfund, hvor staten ikke skal bestemme rammerne for, hvordan den enkelte folkeskole bedst underviser sine elever, men hvor vi sætter folkeskolen fri og giver plads til kreativitet og læring. Et uddannelsessystem, hvor der er plads til at fejle, og hvor vi griber de unge, inden de rammer bunden. Derfor skal der være gratis psykologhjælp til alle unge og fokus på unges generelle trivsel. Det her er det samfund, vi drømmer om. Hvad drømmer du om?